Jeg er klinisk diætist. Jeg har arbejdet i den her privatklinik, Diætisten i Herlufsholm, i 12 år. Og inden da, der har jeg været inden for den offentlige sygehussektor i en årrække, hvorfra jeg har min solide grunderfaring, kan man sige. Jeg har interesseret mig meget for sammenhængen mellem mad og følelser, eller interesserer mig meget for sammenhængen mellem mad og følelser, og har også en speciel uddannelse inden for spiseforstyrrelser. Det bruger jeg også i mange andre sammenhænge, for der er jo meget psykologi i det at lave om på sine madvaner, som ikke handler kun om det rent tekniske i det om spise anderledes og hvad for nogle råvarer vi skal spise, men også hvordan takler vi for eksempel, når vi skal lave om på vores vaner i forhold til søde sager, i forhold til hvis vi er glade for vin og andre ting, så skal der jo også være plads til det i en eller anden sammenhæng, og der skal være en balance i tingene. Når man dyrker motion, så tænker jeg, at man skal gøre det for lyst. Man skal finde den motionsform, som passer til den enkelte. Der er nogen, der er rigtig glade for at løbe, synes for eksempel, at løbeskoene, dem kan man have ved alle steder. Og så er der nogen, der er glade for at gøre noget i grupper sammen med andre. Jeg har for eksempel rigtig mange i klinikken, som går til Zumba. Det er en stor dille i øjeblikket, og finder stor glæde af at danse og folde sig ud på den måde. Det vigtigste er i virkeligheden bare, at du finder noget, som du kan gøre med sjælen, kan man sige, noget, hvor du kan glemme tid og sted og synes, at du finder kræfter og energi i at gøre det. Så tænker jeg, at motion kan være både sund på den fysiske måde, men i høj grad også på det mentale plan. Det har selv taget mig mange år at finde en motionsform, som jeg har syntes om, og hvor jeg bare totalt kunne glemme tid og sted. Jeg har gået til rigtig mange ting, men først i mine voksne år har jeg investeret i en hest, som jeg rider på dagligt, og det er egentlig først der, jeg har fundet glæden ved motion så meget, at jeg glemmer tid og sted. Motion er noget, vi kan gøre både for at føle os friske i vores krop, fysisk, men det er også noget, der har en stor betydning for, hvordan vi har det rent mentalt, hvordan vi appetitregulerer, og hvordan vi finder glæde i hverdagen. Når sundheden skal inviteres indenfor, og vi skal have det til at passe ind i vores hverdag, og måske sammen med den familie, vi er i, så er det vigtigt, at det ikke bliver for besværligt. Jeg lægger meget vægt på, at de ting, man laver, når man skal lægge sin livsstil om, det skal være enkelt. Det skal være råvarer, man kan købe i alle almindelige supermarkeder. Og det skal ikke være for besværligt, for tidskrævende at gå til. Jeg bruger selv meget tid på at lave mad med mine børn, og bruger meget tid på at lære dem de forskellige råvarer at kende. Og jeg synes, at ved at introducere det gradvis, så efterhånden så får de lært en masse omkring det at lave mad, have et sundt forhold til at smage forskellige råvarer, bruge forskellige krydderier, finder de efterhånden tryghed i. Mange, der kommer her, har i virkeligheden en rigtig god fornemmelse for, hvad det vil sige at leve sundt. Nogle kan endda næsten diktere deres egen kostplan. Alligevel så tænker jeg, at der er måske nogle rent tekniske ting, der er meget rart at have styr på. Jeg har blandt andet nogle konsultationer, hvor vi fokuserer på, hvordan man læser en varedeklaration. Lige så meget for at skabe nogle muligheder. Rigtig mange bliver overrasket over, hvor mange ting der egentlig er, man kan tillade sig. For når vi har et billede af, hvad det vil sige at leve sundt, så kan det godt blive sådan et billede, der hedder meget sundt, meget grønt og meget indviklet. I virkeligheden er der måske nogle nemme produkter, man kan inddrage i sin hverdag, men det er nødvendigt at kende til varedeklarationen for at vide helt præcist, hvad er det, du skal kigge på, hvad er det for nogle tal, du skal fokusere på, så du får de rigtige varer ned i indkøbskurven. Når man skal lægge sin livsstil om, så betyder det for mange, at man fokuserer på at leve grønnere, leve sundere, vælge gode råvarer, sunde råvarer. Og jeg tænker, at det er en vigtig del af det, det er størstedelen af det, men de færreste kan næppe holde til at gøre det 100% af tiden. Det er således, hvis vi konstant undgår ting, som vi også holder af, så bliver det forbudte meget attraktivt. For mig handler balance om at gøre lidt af hver. Måske leve sundt 90% af tiden, og så give også plads til de ting, som vi også holder af.